Jeg har investeret i rigtig, rigtig mange forskellige ting. Aktier, forretningsmuligheder osv. Og så havde jeg et overskud og valgte sådan set at investere i noget mere grønt, solcelleenergi. Energien bliver jo dyrere efterhånden. Og som jeg ser det, så er det en mere sikker investering, hvis alt går som det skal. Der er ikke så meget vedligeholdelse, der er ikke så meget, man skal tage sig af. Det kører bare derudad. Og det er derfor, nu springer jeg ud i solcelleenergi. Og forhåbentlig burde jeg sådan set købe flere andele senere hen, da jeg ser det mere som en sund forretning. Jeg har hørt meget om KS-selskaber og så videre, men jeg har aldrig nogensinde sprunget ud i det. Men det har altid været en overvejelse. Og da jeg sådan set kom ind i projektet, bare lige for at høre lidt mere om KS, der lød det meget interessant, fordi så er man jo sammen med 10 andre kollegaer, eller hvad man skulle kalde det. Og derfra, der synes jeg, at det var meget interessant i hvert fald. Så får man et bredere netværk. Da jeg blev præsenteret for projektet, der lød det meget spændende. Det hele var i orden. Tallene, altså jeg fik det hele på plads lige med det samme. Og jeg var ikke usikker på nogen måder. Og det var perfekt lige fra starten af. Så jeg følte mig mere tryg, da projektet blev fremlagt for mig. Og der sagde jeg, at det skal jeg skulle springe ud i, og det gjorde jeg lige med det samme.